Jordbær eller hyldeblomst eller begge dele? Nej, så tager jeg begge. Ja, det kan det godt være. Ganske kort så er historien, at jordbærisen, den er faktisk sorbet. Og det der hvor vi adskiller det fra alle andre, det er, at vi putter faktisk kun rigtig jordbær i. Så ingen smagstilsætning eller smag, der smager. Danske jordbær op fra, Silkeborg. Så det håber også, I kan smage jordbær på den rene råvarer. Det er lækkert. Hvor er det henne til? Lige over ved Rattet Sund, deroppe. Ja. Det smager godt. Ja. Hyldeblomsten har vi selv været ude og plukke, snøret saftet og lavet i. Så jeg vil høre, om I kunne tænke jer at prøve at smage? Ja, det smager dig. Det var godt. Jamen, mange tak for tiden, og rigtig god weekend. Det er godt. Hej.